Julenissen. Hvem er favorit? Ej, det må være næsten drillnissen, ikke? Jeg tænker, det er Alex. Han har sgu flere år i gamet, end jeg har. Altså jul? Ja. Holdt mange flere jul, end jeg har. Kør den helt ud. Dyt. For at fejre den dag, at Jesus han blev født. Det er sgu stærkt, der er ikke så meget at sige til. Nogen, han er hurtig. Det må du vide jo. Det skal jeg se nu. Ingen idé om. Jeg har vidt lidt ingen idé. Det er ikke tænker. Nej, det var det et par år siden, ikke? Jo. Jeg melder pas fuldstændig på den her. Fanden. Jamen ellers, jeg har ingen idé. Den skal ses. Ja. Det lyder spændende. Dyt. Det hedder søndag den 20. Stærkt. Jeg har ingen idé. Nej. Slet ingen idé. Det skal være en, der kan give kage nu. Som aldrig giver kage. Hvad fanden kan det være? Dyt. Sabi. Jeg synes. Hold da op. Give den. Hold da op. Den er sgu stærk nok. Det er eddervæbe flot. Jeg kommer back. Dyt. 6. Dyt. 5. Ej. Har du bud? Det bliver et gæt på 5-0. Nej. 4-1. 6-0. Hold da. Det har du kendt alle sammen. Åh. Nissebanden. Hvad er det? Det bliver et gæt på 40.000. 40.000? Det er sæt mange, synes jeg. Jeg tager 10.000 så. Hold da op. Det er stadigvæk ikke nok til sejr nu. Men det er sat med to gode svar, du får givet på dine spørgsmål. Ja, det er jeg godt. Hold da op. Kun gode svar. Det er helt voldsomt. Og så altså til Nissen her i december måned. Ja. Du har vel til ventet, eller hvad, Nissen? Ja, jeg tænker også, at jeg lever op til mit efternavn i dag. Ja, jeg skuffer lidt.